Det her vertikale farming, det der kan være fremtidens landbrug. Jeg synes, det er en stor motivationsfaktor, at det vi laver, det er noget, som vi allerede nu kan se en anvendelse i. Sådan en 3D-print, som vi laver, kan bruges ud i den medicinske verden, og som rigtig mange mennesker kan få gavn af meget hurtigt.